Skinkeschnitzel, spajepulse på broccoli. Spa pæsøde sager, det du godt kan lide. 10 rosiner, 3 pingviner, kylling, dåse mad. Is og pølse, smukke tøs og shampoo til et bad. God tomat og kaffe kan du få. Stort tillykke, Netto, du er god. Undulat og kaffe ens i. Netto, Netto, alt det du godt kan lide.